Hvad så derude? Velkommen til episode 5 af What's in the Box. Og glædelig 3. advent. Denne her gang har jeg fået fat i en kasse, hvor der ikke står andet end 3 X'er på. Så, vi dykker ned i det. Det var hverken Van Diesel eller noget andet. Det var køkkenudstyr. Ja, jeg har rigtig meget køkkenudstyr. Men det er ikke hvilket som helst køkkenudstyr. Det her det er faktisk noget fra min gamle lejlighed, som jeg havde pakket ned, fordi jeg lige har været hjemløs i godt og vel halvt års tid. Der var noget brand. Man kan godt sige, at det er lidt en part 1, fordi den her hører til min Kenwood-maskine, som jeg snakker om i en tidligere video. Jeg smider lige sådan et kort link til den heroppe, hvis I kan se den. Den side. Nede i skålen, der er effektivt pakket. Jeg siger det bare. Spisepinden. Jeg tror, den lavede en anden form for ben. Meget nice. Spisepinden bruger jeg meget. Folk, der kender mig, de ved, at jeg ikke er super fan af pyntestab og sådan nogle ting. Alt skal have en eller anden form for funktion, ellers så synes jeg, det er irriterende at have det rod. Men da jeg så den her, der kunne jeg sgu ikke lige den. Jeg synes, det var for fed. Jeg har så også brugt den til røgelsespinde, så den havde en funktion. En kartoffelskræller til både venstre og højre hånd. En hvidløgspresser, så lige købte en ny. Det er en trakt, lavet af silikone, så man kan folde den ind ud, så den ikke fylder. Den er super praktisk, og den virker. Og så elsker jeg, man bare lige at sige bum, og skålen. Der var den omtalte Kenwood-maskine. Mega beskidt. Og det er simpelthen sod. Det er derfor, jeg var hjemløs i et halvt års tid, fordi min lejlighed blev udsat for brand. Så det her, det skal tørres af og gøres rent, før det overhovedet kan bruges. Men jeg har den, og super fedt. Et af de køkkenartikler, jeg har købt, jeg har brugt den mest af. Ja, lidt mere til Kenwood-maskinen. Det er til kødhakkerdelen, hvor man så har kødhakkerindlægget, man smider ind i Kenwood-maskinen, og så kød ned i, fars ud. Kød ned i, og så har jeg kommet med ost ned i, hvis jeg har lavet ost i farsen, og løgene har jeg kommet i samtidig, så det hele er bare blevet en del af farsen, fordi så skal man ikke stå og hakke, så det er bare ned i, så det falder. Det er smart. Jeg elsker min kødhakker. I love it. En pisker til Kenwooderen. En dejrør til Kenwooden. Godt for jeg hader at røre dej. Det er noget af det eneste, jeg sådan ikke er så vild med i forhold til madlavning. Det er at røre dej. Sneglen til kødhakkeren. De forskellige fars niveauer, om man vil. Kniven til kødhakkeren. Mere skal der ikke til. Værktøjet til at stramme kødhakkeren. Mere specifikt den her del. Strammer man. Flaskebørste, jeg har købt specifikt, så jeg kunne vaske min kødhakker op med. Den har den der, men så så ikke pervers ud. 2 af dem. Og nej, det er ikke, hvad du tror, det er. Det er også til kødhakkeren. Presser kødet ned med. Og er på samme side også en lille beholder, hvor man har en masse dele, som man bruger, når man laver pølser. Altså, spisepølser. Skulle det ikke være så ulækker. Jeg har ikke rigtig fået brugt pølsedelen endnu, kan man sige, på min kødhakker, men det er noget, jeg godt kunne tænke mig at lege lidt med, fordi jeg kan. Flere spisepinde. De her, jeg kan godt lide dem her, der er helt sorte, med så en lille smule, jeg tror det er marmor, eller hvad hedder ikke marmor, hvad hedder det? Pallemor, måske? Jeg kunne faktisk ikke finde den, da jeg flyttede ind. Da jeg fik alt mit bestik af min mor, som mine ting havde ligget hos, der fik jeg 1 spisepinde med, og synes det var det mærkeligt. Det er så meget fedt at vide, at resten så bare lå i en papkasse herude, så det ikke er blevet væk. Så det er jeg glad for. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad det her indlæg skal bruges til. Det er til at røre rundt med i hvert fald. Ja, fodbad. Med sådan en silikonindlæg, så den også kan poppe ud. Jeg skal bruge begge hænder, kan jeg mærke. Og en fod. Bum. Fodbad, det er mega smart. Ja, det var alt for den her gang. Der var ikke super meget den her kasse den her gang. Til gengæld har jeg noget ekstra arbejde i den her gang selv. Fordi når kameraet er slukket, så skal alt det her vaskes af. Så det ikke er fyldt med sod længere og kan bruges. Så jeg har lidt at lave. Tak fordi du så med den her gang. Hvis du kunne lide videoen, så smid mig et like. Er du ny, så subscribe lige til min kanal. Det er den røde knap nede i bunden. Ellers må du have en mega fed søndag og en awesome 3. advent. Vi ses næste gang. Hej!